zusammen, willkommen zu einem Video. In dem Video von Elia Kübner her werde ich noch in Elia kommen. Zuerst, so mal ist der Brille, der verfilmt mir ein Video mit, und der hat mein BB-Cream in Elia gekauft. Ich fand Light. Und die hat eine Sift 15 von Maybelline New York. Und so habe ich auch den her Fit Me Puder von Maybelline New York. Und die hat ich fand 105. Så lad os da bare komme i gang. Tag BB Cream. Og jeg har lige til den her prop af. Åh, jeg går galt. Den er meget mus-agtigt. Det kan jeg faktisk godt lide. Ved det er også sådan rigtig en creme af det. Ej, ikke på mine læber. Og det er kom lige. Og jeg har ikke mere tilbage. Så smører vi det bare ind i cirkulære bevægelser. Hvor er mit spejl? Går det spejl? Okay. Så er det mit spejl, så jeg kan se noget. Og hende dame sagde, at den her BB cream, det er en, hvad nu, en creme. Og en, hvad nu, en foundation i... En creme og en foundation i en. Den dækker faktisk meget godt. Wow. Den dækker overraskende godt faktisk. Det dækker faktisk rigtig godt. Og jeg plejer at være så meget mørk her, og når øjnene den faktisk tager sådan, at det er faktisk ikke særlig meget længere. Den er faktisk rigtig. Den kan jeg rigtig godt lide. Virkelig. Bedste. Den er, den vil jeg bruge seriøst meget. Den koster 100 kroner. Den kommer jeg til at bruge meget. Det er sort nu. Jeg kan ikke gøre for det her sort nu, at lige han endnu er noget hvidt nu. Hvorfor gør jeg det? Så skal vi have Fit Me puder. Og den der, den giver jeg så seriøst 1-10, hvis jeg skulle det. Der gav jeg 10. Her, og jeg skulle... What? What? Der er spejl i. What? Der er en svamp i. What? Det er faktisk rigtigt. Okay, det gør jeg ikke lige med svampen her. Der er også et spejl i. Ej, hvor fedt. Jeg tror nu ikke lige, at jeg bruger spejlet nok. Det er jeg imponeret over. Og den koster 70 kroner. Nej, jeg tager min børste her fra Nina Shore. Min børste her fra Nina Shore, det er 131 børsten. Og så tager jeg bare bufferen ind i min hud. Jeg er på. Og så bufferen bare ind i min hud. Okay.
sah die Herren an. Okay, warte mal. Okay, wir sind nicht mehr einfach. Und eine Limitfaule. Was können wir halt benutzen? Was ist die Harry Pen? Cecilia? Es que del otro lado se usa. Really? Den er jeg også virkelig imponeret over. Er jeg virkelig. Og så også bare det der med, at der faktisk se. Er også et spejl i, det vidste jeg ikke engang. Og så den her lige svamp. Helt godt nok. Men det hele, det giver jeg 10. For det er virkelig det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Skriv ned i kommentaren, hvad I... Og nu er jeg rimelig at sige nu. At der kommer også... Jeg bestiller sådan noget på Coco Panda, og så kan I så se det, hvad det er, når det er... Hvad det er nu, når det er, at det kommer hjem. Og så filmer jeg en video med det, så kan I se det. Husk at like og subscribe, så ses vi en anden gang. Hej!